Det er en ganske god kommentar. Linker den her? Og det er en sovebrug, der bliver lavet 6 minutter.
Jeg kan godt mærke,
godt mærke, at jeg ikke har det sukker, jeg skal have. Jeg sidder ikke. Jamen, jeg kan mærke. Det er mærke det. Ja, ja. Jeg kører bare. Så er det 20, så er det fint mig. Det er med dig. Det er vigtigt ikke at overgøre det her. Thank you.
godt mærke, man syre. Jeg kan godt mærke, syre. Så kører vi hastighed. Jeg har ikke nogen ambitioner sådan set. Kan den komme hjem? Vi kører lige omkring 5 km på 10 minutter. Ja. 12 minutter. Ja. Og det går nok. Ja, ja, det er fint. Ja, det bliver nok lidt svære senere. Tak skal du have. Det er sgu ned ad trappen her, eller hvad? Det gør det.